ned ad gaden, som var du James Bond. Der står du bag facaden og snaver med din kont. 40 fed og færdig, selvbedrag og herlig. Du tager hende hårdt i skredet, og hun føler du er særlig. Du er en skummel slot, og ved hun at du sluger. Og lever af at andres mænd betaler det du bruger. Dagen den er drøg, når du har abstinenser. Og så vender du tilbage til velkendte tendenser. Du tror du er smart, at jeg intet ved. Men jeg rækker gamet op og giver dig klar besked. Det er en gave, du er væk. Mit selvværd det er vokset, og mit svamp er forsvundet. Endnu en sejr jeg har vundet. Nu sidder du nede på dåsen, held og lykke med gåsen. Halvvågen i urtåen, men strukmåsen er lysvågen. Afstumpet, udpumpet, overrumplet og gennemtrumpet. Forsømt og forladt, åleglat og forhat. Hævner krænker, det er din profil. Præcis som din far, den fordrukne pædofil. Behandlede mig som Askepot, lænket til en gabestok. Serverede du mit hjerte, og jeg åd det hele op. Du tog min krop, men djævlen tog din sjæl. Og når natten går på held, venter satan på sin gæld. Jeg er din billet til helvedes port. Når du lister afsted, er din skæbne afgjort.